og bryde ind med spørgsmål, bare raise hand eller skrive en kommentar. Vi er 2 deltagende fra Aros Cloud. Der er mig, Heine Jensen, og så er der Carsten Jønk, som er teknisk ansvarlig hos os. Og det vi egentlig lige havde planlagt, vi skulle gennemgå i dag, det vil bruge 30 sekunder på at fortælle lidt omkring Aros Cloud, og så vil vi ellers fortælle lidt omkring baggrunden med den her M-Connect løsning, som skoler har lavet for Microsoft, hvor man kan integrere Moodle direkte ind i Teams. Så laver vi noget live demo af det her. Vi ser det både fra en undervisers side, og så kigger vi også lidt på det fra en administrators side. Hvad kan man gøre faktisk med det her? Hvilke muligheder er der i det her? Vi kommer lidt ind på priser, selvfølgelig mulighed for spørgsmål, og så til allersidst, så bruger jeg lige 20 sekunder på lidt reklame, hvad vi ellers går og laver af ting i Aros Cloud. Men kort fortalt, så leverer vi løsninger til undervisningssektoren. Vi er baseret i Aarhus, og vi har været verden rundt og finde en masse spændende løsninger, som vi har bragt til Danmark. De 3 øverste linje, de 3 produkter i den øverste linje, skoler, det er et norsk selskab, som har startet et Office 365 og Teams-baseret LMS-system. Så er Microsoft blevet spurgt, jamen den integration, I har lavet til Teams, den er da fantastisk god. Kunne I ikke tænke jer at lave den til Moodle også? Fordi det er der mange af vores kunder, der efterspørger, og den løsning, vi selv har lavet, den fungerer faktisk ikke så godt. Så den har skoler faktisk lavet for Microsoft, for egentlig et konkurrerende produkt, som man må sige, Moodle er. Men nu lever vi i en anderledes verden i dag, så hvordan vi nu end kan hjælpe hinanden og hjælpe undervisningssektoren, jamen det er til fordel for alle. De har også et tredje produkt, det er noget, der hedder Loops, som er nogle læringstools, der gør det meget, meget nemt, hvis man skal dele noget viden ud. For eksempel, hvis man skal onboarde nye medarbejdere, holde coronakursus eller lignende. Så har vi et produkt, der hedder LCS. Det er et Identity Management løsning. Så har vi MazeMap, som er wayfinding til skoler, og så partner vi selvfølgelig med Microsoft. Og hej så til jer, der lige er kommet på. I er ikke gået glip af så meget andet, end jeg har taget en lille slurk af en cola, og så er vi sådan set lige gået i gang. Og så tror jeg vist, vi er ved at være på de fleste. Sådan der. Ja, og endelig bare, raise hand, hvis der er spørgsmål eller lignende undervejs. Vi er selvfølgelig meget fokuseret på Teams, fordi det kan vi jo se i den her coronasituation, at det har stukket rigtig, rigtig meget af. Teams har en utrolig masse fordele. Det er en virkelig god kommunikationsplatform og er forholdsvis nem at bruge. Og så er der den her dejlige, unikke mulighed med, at man kan integrere andre løsninger ind i Teams. Så det har jo været rigtig, rigtig godt, fordi Moodle system, som nu findes i verden, og de funktionaliteter, som nu er i Microsoft. Jeg bliver lige nødt til at mute dig. Tror jeg, kan vi gøre det? Jeg får feedback på min lyd fra dig. Sådan. Tak. Der tabte jeg lige tråden et øjeblik. Jeg fik lige et hæftigt feedback. Kort fortalt, jamen hvorfor Moodle i Teams? Jamen altså, Microsoft kan nogle små funktionaliteter, eller nogle funktionaliteter omkring læring i Teams, men Moodle er nok lidt mere omfattende, plus der er rigtig, rigtig mange, der allerede har lavet masser af materiale i Moodle. Så derfor vil det jo være dejligt at kunne forbinde de her 2 værktøjer, fordi Moodle er ikke fantastisk stærk på den del, der hedder video- og chat-funktionalitet. Det har Teams indbygget i sig, og i Office 365-delen har du jo alt, hvad der nu hedder produktivitet i Word, Excel, PowerPoint, OneNote og deslige. Så det vil jo være rart at kunne så bringe de her værktøjer sammen, og især i den her coronaverden, vi befinder os i, jamen så har du en portal, du altid går ind til, og det vil være Teams, og den vil du kunne bruge, om du skal arbejde online, eller du fysisk er på skolen, vil du altid kunne gå den vej ind. Du vil altid stadigvæk kunne gå ind i Moodle separat, og så arbejde der, hvis du ønsker at gøre det, men du har altså også den her mulighed for at sige, at du kan gøre det hele inden for Teams, så vi kommer til at vise, hvor nemt det faktisk lige ser ud lige om lidt. Som sagt, så er det Microsoft, der har bedt skoler om at lave den her løsning her til Microsoft, så det er en officielt sanktioneret app af
Microsoft. Den ligger inde i Teams Storen derinde. Hvis man går ind og søger den frem, så kan man faktisk finde den. Man kan faktisk også godt installere, og det kan gøre det. Naturligvis så kan man få os til at gøre det for jer. Og det var faktisk således, at her for ikke så lang tid siden, et par uger siden, der kan vi se, der var det faktisk den 4. mest hentede app i hele Microsoft App Store. Det er ret imponerende. Den blev lanceret den 1. april, og nej, det er jo ikke en joke, utroligt nok. Og allerede nu, der den blevet hentet i 105 forskellige lande. Knap 10.000 skoler og organisationer har hentet den her, og vi er tæt på 6 millioner brugere, der har hentet den her løsning her. Og det skal jeg skynde mig at sige. Jeg bruger nok lige sådan en lille asterisk på. Det er ikke alle, der har aktiveret den, kørt den i fuld drift endnu. Men vi har skoler i praktisk talt alle lande, som har den her i drift, og vi har også referencer på den i Danmark. Men hele muligheden, det er jo det her med, jamen vi har de her fantastiske faner inde i Teams, hvor man kan lægge funktionaliteter ind. Du kan lægge Kahoot ind, du kan lægge Excel-ark ind, du kan lægge links ind, du kan lægge videoer osv. Og her har man simpelthen også mulighed for at kunne lægge Moodle ind som en enkelt fan. Og det kan man gøre på flere forskellige måder. Der findes et view, hvor at den ligesom oversætter din Moodle og får det til at ligne Teams indhold. Eller du kan tage din Moodle, som den ser ud i dag, og så kan du lægge den ind som en iframe. Så det vil sige, at du får den fulde oplevelse af Moodle bare herinde. Det er simpelthen som om, du bare har klistret webinterfacet ind, og så kan man selvfølgelig trykke udvid, og så får man fuld Moodle herinde, men så skal du ikke gå ud af det her. Og det giver en masse fordele, fordi jamen, så skal du ikke til at ændre måden, man nu navigerer rundt på. Og hvis vi sidder og laver online læring herinde, jamen så kan man altså også foretage alle, ligesom vi sidder og gør nu her, med at lave alle de her videoopkald. Det fungerer nemt herinde. Og man har altså også sit Moodle dashboard herude, vi kan sætte ud som en knap, hvis man ønsker at have det, så man ikke skal gå ind på hver enkelt hold og se det. Men altså, du har et komplet dashboard. Men jeg vil egentlig kaste ordet over til Carsten, fordi Carsten, han har lejet tv-køkken, så han har forberedt en lille steg til os, en lille lækker gennemsigtig Moodle. Jeg har lejet lidt med internetkøkkener. Ja. Og først så vil jeg godt lige sige, at det her det er en demo-installation, jeg deler med andre kollegaer, så derfor er den på engelsk lige nu. Det er mere for, at det bliver bøvlet for dem at skifte til dansk. Den får selvfølgelig også på dansk. Så det håber jeg, at der ikke er nogen, der har problemer med at køre den på engelsk. Godt. Hvor mange af jer er undervisnings? Altså er direkte ude i den pulveriserende, og hvor mange af jer sidder lidt bagved og skruer på knapperne? Vi kommer lidt ind på begge dele. Det er mere sådan, hvor vi starter med en lærers indgang, og jeg har en almindelig Teams her. Det man får, når man har installeret Moodle eller mConnect, det er, at man får mulighed for at tilføje en app til sin Teams. Jeg tilføjer den her, en mConnect, og jeg skal lige sign ind første gang, og så har den sessionen, og så kører det fremover. Så behøver jeg ikke at skal gøre det igen. Godt. Jeg får, når jeg installerer appen mConnect, så får jeg 4 faner heroppe. Dels så får jeg et Moodle dashboard. Det er en en-til-en præsentation af Moodle dashboard, som giver sig selv. Lige nu er jeg administrator, så jeg kan lidt mere end de fleste andre. Men derudover så får jeg altså også en, vi kalder Team Creator. Og den er interessant. Den skal lige ud og finde alle mine courses. Et udviklings- og demomiljø, så der er ikke lige skruet helt op på performancen på det. Nej, det går nok. Nå, nu kom den. Sådan. Yes. Jeg får som lærer, får jeg den her, vi kalder Team Creator. Det den gør her, det er, at den viser en liste over de Moodle courses, som jeg har i Moodle, men som jeg ikke har i Teams.
Og så giver den mulighed for, at læreren manuelt kan oprette teams ud fra eksisterende Moodle courses. Og det foregår simpelthen ved, at man vælger imellem de templates, som administratoren har sagt, at vi er tilgængelige på miljøet. Og dem kigger vi lige på bagefter, men det har noget at gøre med, hvordan skal et teamsite se ud, hvad rettigheder skal eleverne have, hvad rettigheder skal lærerne have osv. Og jeg har lavet en her, jeg har valgt at kalde demo template. Det jeg også får herover, det er, at jeg får at vide, okay, hvor mange teams har jeg, som jeg er underviser for, teacher eller co-teacher, og hvor mange af dem er allerede linket til Moodle. Jeg har forberedt et webinar demo-kurs her. Så når jeg har valgt en template som underviser, så trykker jeg bare på Create Team. Og så går den i gang med det. Og så inden for, du kan se her, den bliver queued, den bliver sat i kø. Og så går der cirka et halvt til et helt minut. Så har jeg et Teams. Et Teams site, og det vi gør her, det er, at vi laver et Teams site, som er linket direkte til jeres Moodle. Det vil sige, at lærere, co-teachers hedder det, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk, alle jeres studerende bliver automatisk medlem af det her nye Microsoft Teams. Og medlemmerne vil blive synkroniseret efterfølgende. Og der var lidt omkring, Heine han var inde på, at man kan købe, eller man kan installere denne her app gratis, og det skal I være velkommen til. Den umiddelbare fordel ved at vælge en licenseret udgave er, at den gratis udgave synker medlemskaberne mellem Teams og Moodle en gang om ugen. Det er ikke ret tit. Hvorimod den rigtige udgave, den gør det on the fly. Det vil sige near real time. Det vil sige inden for sekunder. For at når du tilføjer eller fjerner en bruger i Moodle, så vil den også blive tilføjet fjernet i Teams. Det virker også den anden vej rundt, så når man tilføjer noget i Teams, så vil det også reflektere sig over i Moodle. Så den siger her, nu skal jeg lige se, om jeg har fået den her. Der er kommet noget activity. Du kan Carsten, der er et spørgsmål for Palle. Undskyld, det så jeg slet ikke. Skyd løs. Jamen, når du siger det, er det kun brugerne, eller er det også indhold? Så hvis vi skriver for eksempel noget, er det så også... Det er indhold, det er... så det er jo faktisk øjeblikkeligt, fordi vi har jo et link direkte til Moodle-kurset. Vi abonnerer også på feeden. Jeg tænker ikke på, jeg synes, at den der tog en uge om at opdatere. Ja, den gratis udgave. Ja. Er det også indhold? Indholdet er jo, Teams den præsenterer bare indholdet i Moodle. Den trækker ikke noget indhold over i Teams. Så det vil sige, at dit indhold, det du ændrer i Moodle, det slår igennem med det samme. Ja. Det er kun nye brugere, nye hold og den slags, som den gør hver fredag. Ja. Og jeg har fået mit demokurs her. Det er den, jeg lige har lavet. Og som I kan se her, så får jeg nogle faneblade her. Ekstra faneblade i Teams. Den har oprettet et nyt team til mig. Og hvis jeg kigger, så kan jeg lige sige Manage. Så kan I se her, at læreren det er Megan Bowen. Jeg har 3 medlemmer på her. Og hvis jeg kiggede over i jeg kan lige prøve at åbne min Moodle, så skulle det gerne svare overens med det kurs. Så jeg kan finde mit kurs. Manage courses måske. Den var her. Jeg er ikke særlig god til Moodle, men det går nok. Jeg skal bare lige have fundet medlemmerne, hvor er de henne. Nå. Men så må I tage mit ord for det. Det svarer overens med de brugere, jeg har oprettet i Moodle. Det jeg også får herinde, det er, og det er det, der er interessant. Jeg får en ny fane her. Moodle Course. Og det er denne her en-til-en præsentation af Moodle, jeg får inde i Teams. Og hvis jeg udvider min tab her, så har jeg faktisk nu integreret en Moodle Course direkte ind i Teams. Og der er alle de ting, som nu måtte være i Moodle, det vil sige alle de plugins, I har lavet, alle de materialer, I uploader osv., er tilgængelige her, fordi det her, det svarer jo bare til at sidde på en webside og gøre det. Men det I får her, det er, at I får teamet, som er synket, det vil sige, at
videokonference, chat-funktioner og alle de ting i Teams er nu bundet op, hvor jeres Moodle bruger kontis, således at I har styr på de ting. Det er den ene måde, vi kan vise den på. Det var den, som Heine han viste den anden, hvor vi også kan se, jeg kan lige prøve at tilføje en fan her, så kan jeg lige prøve at tilføje en ny fan. Så har jeg, som I kan se her, så har jeg to muligheder for at vise course. Jeg kan vise course detail, det er den her iframe, det er den vi anbefaler, så får du den fulde oplevelse af Moodle. Vi kan også vælge den, der hedder course detail. Og så kan jeg lige tage den og lægge ind. Det skulle lige meget safe, sådan. Så får jeg en ny tab, hvor at vi oversætter Moodle-indholdet til et Teams look and feel. I skal være klar over, når I vælger denne her detail view her på Teams, så er der nogle begrænsninger. I får kun de ting med, som vi har valgt at trække ud af Moodle og præsentere. Det vil sige, alle jeres speciale plugins og sådan nogle ting vil ikke være her. Så vi plejer også at sige, at vi anbefaler gå efter iframe-integrationen, fordi så får I den fulde oplevelse. Og nogle af de her ting, som vi snakker om med templaten, det er sådan nogle ting, som man kan styre ind i templaten. Hvordan skal det vises, og hvordan skal det nye Teams se ud? Det kigger vi lige på bagefter. Så har vi lige en kommentar til den anden, den her med at vise det sådan i en TeamView, eller en Team-versionsvisning. Det er der en del, som synes er rigtig godt, fordi der er nogen, der er inde og har kursister derinde i få dage, og ikke har behov for en fantastisk masse plugins eller lignende, men der er nogle få ting, man egentlig kun skal forholde sig til. Ja. Så det har været meget forskelligt, når vi er ude til folk har så sagt, jamen de vil faktisk hellere have den her, og der er nogen, der siger, jamen vi skal have iframe, fordi vi har så mange ting i Moodle. Men der er begge muligheder, og det er ikke sådan, at I skal vælge den ene eller den anden. I kan jo godt skifte mellem forskellige kurser, så hvis I har nogle korte endagskurser, fint, kører det i den her, eller når nogle simple kurser, så kan I køre det i den, og I kan bruge den anden, hvis iframe, hvis I skal have det fuldt. Og der er også mulighed stadigvæk for at åbne i Moodle. Nå, det kunne jeg så ikke få lov til. Af en eller anden årsag. Det kan man altså godt. Der er et link til det her. Der er også andre ting, vi trækker ud af Moodle, kan I se. Vi har feedet for Moodle, og så har vi kalenderen. Direkte ind i Teams. Det er det, læreren sådan set kan se, når de anvender. I kan give dem muligheden for at oprette dem selv via denne her app, eller I kan gøre det for dem. Og så skal vi lige ind og kigge lidt bag i for at se, hvordan denne her M-Connect den ser ud fra et administrator-synspunkt. Setup'et af M-Connect er nemt. Der er nogle enkelte skoler, hvor at det går i stå, fordi det her det kræver, at man har adgang til Office 365 som administrator, til jeres tenants, for at installere appen. Og så kræver det, at man har administratoradgang til Moodle. Og nogle steder har vi set i nogle organisationer, så det er to forskellige mennesker. Og de kan næsten ikke sidde i samme rum. Så det er nogle gange, så hopper det lidt af der. Men det er faktisk de to ting, det kræver. Vi installerer ikke noget ekstra i jeres Moodle. Vi bruger eksisterende funktionalitet i Moodle for at lave integrationen. Der bliver oprettet en app i Office 365, og så går man i Moodle, og så siger man, at jeg skal bruge en mobile web connector, tror jeg den hedder, for at være helt præcis. Og så bliver der lavet en token, sådan så de to applikationer kan snakke sammen via den her token. Og det er det. For at de her to systemer kan snakke sammen, så har vi brug for, vi har selvfølgelig brug for at få at vide, okay, hvem er administrator. I kan tilføje alle de administratorer, I måtte ønske. Men en eller to er nok bedre end en, sådan så man er sikker på, hvem der kan administrere det her, hvis den ene ikke er her. Men det vi har brug for, det er, at vi har brug for én ting, og det er, at vi skal have fundet ud af, hvad for nogle af jeres Office 365 kontier er bundet op imod jeres Moodle-konti, for de to systemer er jo ikke normalt bundet op. Der har vi simpelthen en syn til det, og det er ikke værre, end jeg viser det her. Nu skal vi se en gang. Vi kan lige prøve at tage den bruger, jeg er logget ind med her, Megan B. Det jeg så ser her, det er herovre på venstre side, har jeg mine login credentials fra Azure. Og over i den anden,
har jeg min login credentials fra Moodle. Det gælder om her, det er at finde noget unikt, som jeg kan binde det op imod. Nu i det her tilfælde her, kan I se, der er e-mailadressen det samme på dem begge to. Så kunne jeg bruge den, og så sige, okay, alt der, hvor der er match mellem e-mail på Office 65 og Moodle, så er det den samme konto, og så binder vi det sammen. Og vi har også andre muligheder. Vi kan gå ind og kigge på user principal name, og så kan vi skrave domænet fra, ikke? Så passer det med username. Det er det, vi har matchet her. Men det kører simpelthen bare en gang, så matcher den brugeren op, og så kører det videre i et cron-tab. Så hvis der er nye brugere, der bliver oprettet helt fra bunden af, så bliver de matchet op imod en Azure-account. Og så har vi en binding imellem Moodle og Azure-brugerne. Og det er den her binding, vi anvender. Og jeg kan så gå ind og finde dem herinde. Jeg kan se, okay, jeg har simpelthen jeg kan finde alle mine match-brugere, og så kan jeg lige tjekke, at det er det rigtige. At det svarer overens med den rigtige Moodle. Men det har vi brug for, fordi de to systemer er jo to øer i sig selv, så vi har brug for at binde det sammen. Men det er ikke værre end det. Normalt så er e-mail eller login-navn, så kan vi ramme. Så det er ikke noget, der er det store. Når den her sync har kørt, så vil den fortsætte med at køre af sig selv. Kan I se? Jeg har lagt et grønt tab ind her. Det kører ikke så tit, men det er nok. Så bliver det ved med at matche brugerne op. Så det er det første job, man gør, når man har opsat dels Azure og Moodle op. Så siger man, at jeg skal lige have synket min bruger, og så går den i gang med det. Og når den er færdig med det, så er mit system faktisk ved at være klar. Det giver mig mulighed for at lave de her team. Vi har til administratoren vi har valgt at kalde Batch Team Creator. Og det er også herinde i, jeg kan styre mine templates, som vi så før. Jeg kan lige prøve at hive en af dem op, den her demo-template her. Og der sætter man simpelthen op for, okay, hvordan skal teamsen se ud? Vi har mulighed for at sætte nogle templates på, hvis vi havde nogle liggende. Hvad må de godt bruge memes og alle de her ting ind i Teams? Så dem af jer, som er vant til at administrere Teams, kan kende de her. Men her har du også, hvordan skal det se ud? Skal vi køre i den her berømte iframe, eller skal vi køre i denne her team-style, når vi opretter med den her template? Skal co-teachers også være ejere af teamsitet, og så nogle ting. Men det sætter man op en gang for alle, og det må man lige skrue lidt på, hvis man synes, der er noget. Men normalt så, jeg vil sige, den måde, den er sat op på lige her, det er standard, der bliver nok til de fleste. Men altså, der er mulighed for at ændre på det. Og så vil alle de teams, som bliver oprettet fremover med den her template, overholde de regler, der er her selvfølgelig. Det var template management. Og så har I, som I kan se her, så har jeg 2 tools som administrator. Jeg har Link Existing Team, og så har jeg Create New Teams. Create New Teams, den ligner meget, kan I se, den som lærerne kan se. Bortset fra, at jeg går ind og vælger en kategori, en Moodle-kategori, miscellaneous her, og så siger jeg Search. Så viser den alle de Moodle-courses, uanset om jeg er lærer eller ej, men alle de Moodle-courses, som ikke allerede er linket til et team. Og så kan jeg så sige her, add all to queue, så ryger alle de her 200 Moodle-courses over i Teams. Der er også mulighed for at uploade en CSV-fil med alle de Moodle-courses, som man ønsker at få oprettet i Teams. Så kan den spise den, og så kan man oprette dem i Teams på en gang. Man kan også tage enkeltvis og add to queue. Men det der er... Spørgsmål for Jesper. Undskyld, jeg snakker. Ja, men tak for en meget fin gennemgang. Mit navn er Jesper Eriksen, jeg er IT Online-chef på Titten. Jeg har et spørgsmål, sådan lidt mere strategisk karakter, for jeg synes, det er rigtig interessant, det I har lavet her. Men jeg kan også godt se, at det man egentlig gør med det her værktøj, det er, at man har teams, der assimilerer, kan man godt sige, Moodle. Altså, jeg kan se, det er det, man laver her, men så skifter man jo gradvist over til at bruge Teams. Jeg vil sige, ønsket er nok, jeg plejer at sige det, at det er ikke et spørgsmål om, at vi skal fjerne Moodle og spise den helt. Ja. Det, der er i det, det er, at man ønsker at få udnyttet alle de mange timer, dage, år, man har brugt på at lave kursusmateriale i Moodle og så videre. Og kunne få dem ind i Teams, hvor at vi har set mange, de begynder at pille i dag.
fordi der ligger andre features inde i Teams, som vi ikke kan få i Moodle. Så der er sådan en brobygning imellem de to, mere end det er en assimilering, om du vil. Ja. Har I erfaring med at lave det modsatte? Nu har vi en læringsportal, LMS, i dag, som vi er rigtig glade for, men vi kunne godt tænke os at bruge nogle af de elementer fra Teams, altså for eksempel video og Outlook, og der kan også være andre samarbejdselementer, men egentlig at det fortsat er vores LMS, vi arbejder i. Den kan jeg svare på. Den har Microsoft erklæret ikke muligt, som det er nu. Ja. Og også i overkommelig stykke tid. Ja. Deres fokus er mere på det her, fordi I er ikke de eneste, der netop tænker den samme der, hvor vil det da være dejligt, nu har vi brugt en masse tid på Moodle, kunne vi ikke godt få det alle sammen til at ligge derinde i, men chatten kunne vi godt tænke os, det der video og så videre. Ja. Det er ikke bygget op til det, at det kan gøres. Jeg vil ikke afvise, at de gør det, men lad mig så sige, at det uofficielle svar fra dem, det er, at det kommer nok ikke til at ske. Og det er nok fordi, men jeg vil så sige, de har jo så også forsøgt det her med at sige, okay, nu åbner vi Teams op, og kan integrere nærmest alt ind i det, altså du kan jo køre din Google Drive derinde i, så Google er jo en kæmpe konkurrent. Ja, lige præcis. Det vi kan, jamen det er noget af det samme, vi har haft dialog med Microsoft, og det er også det samme, det vi oplever, det er jo det her, at de vil have os ind i Teams for næsten enhver pris. Det vi kan se i hvert fald, vi bruger Canvas LMS, og det er vi rigtig glade for, det er jo, når vi kommer sådan til undervisning, det er, at vi kan se, at det kan jo meget, meget mere også i forhold til feedback, end Teams kan. Altså bare i forhold til quiz-typer, i forhold til audio- og video-feedback, til annoteringer og sådan noget. Der mangler Teams jo stadigvæk noget. Ikke? Så vi kunne jo rigtig godt tænke os, at Microsoft ligesom også lige sagde, jamen, hvor er det egentlig, de er stærke hen, og hvor er det, at andre værktøjer, som for eksempel Canvas eller Moodle, kan noget andet. Ikke? For jeg tror, man går lidt glip af noget her ved egentlig, bare at køre det hele ind i Teams. Men, Vi har en anden mulighed, og det er skoler, som har lavet den her integration, laver jo et dedikeret LMS-system, der er født inde i Teams, og netop går ind og tager, så siger man, okay, hvad mangler der i Teams? Jamen, vi mangler gruppearbejde, vi mangler peer review, vi mangler danske karakterer, vi mangler de og de ting. Og så er de faktisk fyldt de huller ud. Okay, ja. Jeg vil da gerne en demo af. Vi holder et webinar om det lidt i næste måned, men ellers så laver vi gerne lige en en-til-en demo af det, hvis I ønsker at se det, Jesper. Ja. Fint, tak. Yes. Skal vi have andre ting lige, mens vi er i gang med, altså fortsætter jeg bare her. Vi har nemlig også muligheden for at gå den anden vej. Hvis man har en installation, hvor at der er nogle undervisere, der er gået, jeg vil ikke sige amok, men de er allerede begyndt at tage Teams i brug og har oprettet en masse Teams. Så har man altså mulighed for herinde fra administrationsværktøjet efterfølgende at matche eksisterende Teams mod eksisterende Moodle-kursus. Altså hvor man ikke går fra Moodle til Teams, men hvor man ligesom går fra Teams til Moodle. Og så hægter man de to sammen, og så sørger vi for, at de er i sync fremover, ligesom hvis vi havde oprettet dem for Moodle. Og der kan I så se her, jeg har en liste over alle de Teams, der er herinde. Og så kan jeg jo vælge et Superstar eller et eller andet, og så kan jeg gå ind og fremsøge et Moodle-kurs, som jeg ønsker at linke op. Det er lidt mere, hvad skal vi kalde det, det er en lidt tungere proces, fordi der har man ligesom, der må man nødt til at reparere på det, der er i forvejen, og så er det, og man kan linke dem op. Det er noget, vi arbejder på at gøre lidt mere smooth, men ellers så vil jeg så sige, fra Moodle til Teams, kører det uden nogen som helst problemer. Det der er der er lidt i pipeline her, vi laver lidt omkring det her med eksisterende Teams, bliver en lille smule mere smooth, og dels så kommer der også til semesterrul, sådan så at når man nu har brugt det her værktøj og oprettet x tusind mange Moodle-courses, hvad skal der så ske med Teamsene, når nu Moodle-courset bliver nedlagt eller tømt for studerende, eller hvad det er. Den dukker også op her inden alt for længe. Og den vil også være til paying customers only. Så, yes. Det er faktisk, hvad der var at vise. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har tekniske spørgsmål til det, eller noget andet, så kan vi da lige tage dem, inden Heine han får lov at slutte af. Ja, så kan man også altid. Ja, der var et for Palle. Yep. Fyr løs. Ja, det er i forhold til
Nu er vi ved Praxis, og vores Moodle-leverandør, som måske er nok jeres konkurrent i Nej, vi snakker også med. Men der er ikke noget problem i det, for nu snakker jeg om, der sidder vores Moodle-administrator egentlig. Så der bliver jo svært. Det vi har gjort, det er, at vi har valgt at sige, at eller skoler har valgt at sige, at det er jo egentlig ikke vores primære opgave at gå ud og opsøge Moodle-kunder. Vi vil meget, meget gerne have, at vi går ind og så tager en partner eller 2 per land. Så siger vi simpelthen, okay, du har en masse eksisterende Moodle-kunder, tilbyde dem den her løsning igennem dit netværk, i stedet for at de skal gå til nogle, undskyld udtrykket, fremmede mennesker, og de kunne blive smittet med et eller andet. Men ideen er simpelthen, at så kan han jo holde sine Moodle-kunder tættere til sig. Fordi det er ikke et spørgsmål om, som sagt, om at økse Moodle, det er et spørgsmål om at få anvendt Moodle mere end et sted. Og vi har også snakket med Praxis. Han er bekendt med løsningen og er i gang med at teste den internt og sige, om det er noget, han vil gå ud og partner med. Men indtil det, han har sagt, at det vil han gerne, jamen så kan I selvfølgelig købe den også direkte. Så der er ikke noget til at hindre for, at den ikke virker sammen med en praksisløsning? Nej. Og de er fuldt bekendt med, hvad vi laver, og vi har lavet testinstallationer så videre hos dem, og det virker sådan set fint. De var meget, nu lancerede vi jo den her i april måned, og det var jo lige kort tid efter, at vi så gik i gang med den. Så der var nogle ønsker og så videre for dem, som de godt kunne tænke sig at se den, og det har vi så fået løst dem. Ja. Så det er de godt. Vores prøve at slå Praxis af banen. Det her, det er bare en add-on, så fortsæt I endelig bare, hvis I er glade for Praxis, så fortsæt endelig bare med dem, og så kan man bygge den her ovenpå, hvis man ønsker det. Ja. En lille ting omkring det her, nu har vi snakket om gratis og paid version. Der er også det, når man vælger en paid version, så er der support inkluderet, men som også går lidt længere, og så går over og siger Office 365 support. Så hvis man er en Moodle-kunde, som ved alt om Moodle, men måske ikke ved så meget om den her store blå Microsoft-ting, jamen så kan man få hjælp til det også i skolersupporten. Jeg tager lige lidt over her, og så kan jeg lige vise lidt omkring pris på den her. Nu har vi jo snakket om, at der findes en gratis version. Og hvis man ønsker at få den fulde version, altså hvor du har automatisk opdatering i, du har nogle supportmuligheder. Vi kommer også til at lave mange flere features, som sagt. Den har kun været på markedet siden af april, så der kommer jo hele tiden ønsker for kunder, hvad kunne man tænke sig, og det er jo klart, dem der betaler for den her løsning, er jo nok dem, vi lytter mest til. Men det koster 8 kroner per elev per år, og hvis I gerne vil have os til at sætte den op for jer, så tager vi 20.000 kroner for det. Det er en engangspris. Og de 8 kroner per elev, det er, ikke særlig mange penge, synes jeg faktisk, for at få den her løsning. Det er også således, at vi tilbyder, at I kan få en gratis test. Hvis I gerne vil have det her sat op og prøve at teste hos jer, jamen så hjælper vi gerne med det, og så kan I få lov at køre med den i 30 dage, og så kan I sige, jamen hvis I ikke synes, at det var noget, det igen, og så betaler I ikke noget. Så den mulighed er der bestemt også. Og hvis I gerne vil have sådan lidt en en-til-en demonstration af den, så så endelig sig til, hvis I har nogle spørgsmål i den forbindelse. Ellers vil jeg lige lave lidt reklame for lidt af, hvad vi ellers laver. Hvis man nu er på teknisk skole og gerne vil arbejde med VR-træning, så har vi lavet et samarbejde med noget, der hedder Mimbus. De kommer forbi os i Aarhus i morgen. Og så kan du faktisk prøve at male en bil via sådan virtual reality. Og de har også en masse andre ting. Det synes jeg lige, jeg vil nævne, at de kommer forbi i morgen, og vi har masker og det hele til, og sprit og hvad ved jeg, og ikke kun det sprit, vi drikker. Og så holder vi også en del andre webinarer på nogle af vores andre løsninger her i løbet af den næste måneds tid, blandt andet skoler, som netop også er et dedikeret LMS til Office 365, vores brugerhåndtering og vores wayfinding, altså hvordan kan studerende finde rundt på skolen. Og ellers så kan man også godt gå ind, hvis der er nogle tidspunkter, der ikke passer, jamen så inde på vores hjemmeside under Book Us, jamen så kan man gå ind og booke gratis
tid, hvis man gerne lige vil have andre, der ser den her Moodle i Teams demo, eller få demoet nogle af vores andre løsninger, så kan man faktisk gå ind og booke os direkte, og så gå den direkte ind i vores kalender og kigger. Og ellers så ved jeg ikke, om der er yderligere spørgsmål. I er meget velkommen til at kontakte os, hvis der er mere. Vi burde være til at træffe. Nogle spørgsmål på falderebet, ellers så bliver vi lige hængende lidt efterfølgende også. Jamen, så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at være med. Og ellers så